With Ina Reese Hansen, CS Live. Hej. Husker du at gøre noget af det, der gør dig glad? Vi kan godt have lidt en tendens til sådan, jeg skal på arbejde, og så skal jeg hen, og så skal du, og så skal det. Men prøv at være, da vi var unge, da jeg var ung, der gjorde der en hel masse af det, der gjorde mig glad, og så tænkte jeg sgu ikke så meget på vasketøj og indkøb og sådan noget. Og nogle gange var køleskabet tomt, og ja, så måtte jeg fikse det. Når nu vi bliver voksne, så kommer det meget lidt til at handle om, jeg skal også have gjort. Vi skal blive bedre. Jeg skal i hvert fald blive bedre. Jeg kan jo ikke tale på din vej. Jeg skal i hvert fald blive bedre til lige at stoppe op og danse en dans en gang imellem. Ha' det lidt sjovt og bare give slip på alt det, der er. Jeg synes egentlig, at det lykkes mig meget godt. Men jeg kan godt have sådan nogle dage, ligesom i dag, hvor jeg tænker, åh mand, hvornår har du sidst haft det rigtig, rigtig, rigtig sjovt? Så må jeg sørge for at gøre det rigtig, rigtig, rigtig sjovt. Livet har sine ups and downs. Og det at miste, det at stå i nogle voldsomme problemer, krig, hvad ved jeg, alt muligt, der kan trykke os. Det kan også være mindre ting end det. Det kan komme til at fylde rigtig, rigtig meget. Men det er vigtigt, at vi prøver at lægge det væk en gang imellem og give os lov til at leve et glade liv. Jeg er helt sikker på, at det er det, der er meningen med livet. Det er, at vi skal være glade. Det skal være sjovt at være her på denne her jord. Så i gas, et lidt dans derude, og ja, nyd livet. Ha' det sjovt. Så lad os... CSL. Hansen, CS Live.